Hallo og velkommen til juleevangeliet, læst op af din sjovmor, den 10. december. Pil bar papkassen ind i lejligheden. Julemusikken kørte i baggrunden, og julelysene oplyste deres lejlighed. Berry var kommet på officiel visit, og trods det udstrålede hun stadig varme. Hun var så god til at udsende en beroligende julestemme. Hun var lidt ligesom den mor, som Pil havde manglet i sit liv. "Ej, se, hvad har mor med der?" spurgte han Carla. Carla vendte ryggen til hende. "Det er efter breve og forskellige julepynt, som jeg arvede efter min far," sagde Pil med en glæde i stemmen. Hun havde allerede glemt dem over årene. Hun havde ellers lovet sin far, at hun ville læse dem op for Svend og Carla. Han satte sig ned til kaffebordet og åbnede kassen. "Min far var det største julemenneske," sagde Pil, og fortalte om alle de skøre ting, de lovede sammen, da hun var mindre. Og det er startskuddet.